Ej, Mikkel. Hvad? Det er fandme her, vi skulle have bygget vores hus, hva'? Jamen, det er det. Se, hvor, for der er bygninger, det hele. Hvor hyggeligt, der ser ud her. Ej. Velkommen til. Hallo? Var I ved at have startet? Vi er startet. Velkommen til, Mikkel. Woo, woo. Yay! Så er der eddermame nyt episode. Hurtigere end sidst. Og jeg har samme tøj på, mand. Du står bare der og hugger. Åh, pas på træet! Ej, Christian. Ja, okay. Okay, men så pas på zombien, der kommer løbende herinde. Åh! Oh. Pas på træet. Hold okay. Jeg prøver sgu da bare på at være lidt livlig. Ja, det er rigtigt. Vi skal altså bare afsted nu, fordi vi har klaret questen sidste gang. Ja, det var, det var vores mål sidste gang. Eller det blev lige pludselig vores mål. Det var også sgu klare den skid. Hvad fanden, jeg er under vandet nu? Jeg kan komme op, jeg... Det, man er langsom under vandet. Hvad fanden sker der? Vi fik lige pludselig en quest, eller det var en quest, vi egentlig havde. Og den har vi simpelthen klaret nu, så nu skal vi simpelthen... hvad var det, vi skulle? Det, der egentlig er goalet nu, det er jo bare, at vi skal stige en masse levels. Fordi vi skal jo upgrade, så vi kan få alt det der forge og cykler og sådan noget. Ja. Altså, jeg aner ikke, hvordan cyklen fungerer. Jeg håber ikke, man mister alle sin stamina på at køre på den. Ja, det ville fandme være rip. Så ville det være mega spild. Mm. Men hellere det end at løbe. Vi skal bare rundt fra hus til hus, og så bare flex zombier. Det er sådan set det. Vores goal, det er jo, at vi lige pludselig får en... Jeg skal stemme. Hvad er det for en lyd? Nå, det er bare hende der. Kom. Nå, hold kæft, mand. Wow. Ej, what? Christian! Prøv lige, hvad så ham der, Dr. Dr. Wukong. Wukong. Ham der på væggen. Hvad? Eller Wukong, hvad hedder han? Nå. Dr. Pjuskebu. Kom. Martin og Ketil. Åh, oh, der er sket ting. Ej, pis på. Bare ikke. Skal du ikke bare hoppe derned? Ja, præcis. Nej, Christian. Jeg ej. Ja, det var det. Jeg er reddet. Bare rolig. I'm safe. Jeg skyder dem. Jeg har altså kun to skud til shotgunen. Jeg gemmer dem altså. Ja, det er fint nok. Nå ja, vi skal lige... Ej, der står også en fire. Ej, der er ildmænd over det hele. Ja, det er godt, det er XP. Jeg nakker på den her. Kæft, der er god XP, mand. Vi kan bare stå her og så plukke folk ned. Ja, du kan. Ja, jeg kan. Men de har godt nok mange liv til gengæld. Hey, han droppede lige et eller andet gul. Dropper han en task? Ja. Der kan være sygt godt loot i. Kan der? Ja. Repair kit. Iron shovel. Hvorfor fik vi ikke en iron 405 dyvs casino coins. Optur. Ja, der kommer zombie overfra. Hvor er du henne? Jeg kan ikke bevæge mig særlig hurtigt. Hvor er du? Jeg ved det. Hvad? Er dig der deroppe, eller hvad? Hvad? Hvor er du? Jeg er nedenunder. Jeg kan se noget. You store. Jeg er nede ved opvaskemaskinen. Nå, der er du. Hej. Jeg er her. Nu har jeg fået et sewing kit. Ikke lige det her. Hvordan jeg smadrer lige den der op. Åh, Mikkel! Hvad? Har du stones? Jeg har slet ikke nogen pile eller noget. Jeg har 101 sten på mig. Jeg kan lige lave nogle arrows. Ja, lav lige nogle arrows. Kan jeg kun lave 14. Har du flere? Ja, tak. Åh, det var mange sten. 85 arrows kan jeg lave nu. Husk også at smadre de der sofaer og sådan noget. Hvorfor? For så får du... hvad hedder det? Cloth. Og det, vi skal bruge til at lave bandage. Fordi det er det, vi dør til hver gang. Det er det, der bleed, der... Hvad er det for en lyd, der er herinde? Jeg ved ikke. Hey. Hvad er det for en lyd, der er herinde? Altså, går ind, og så er det ild. Og forged steel er der 9 stykker af. Tag det med. Sewing kit. Jeg glæder mig så meget til, at vi kan begynde at lave ordentlige tools og sådan noget. Her, vil du have det her sewing kit, for det er mega over... Jeg elsker sewing kits. Det hedder jeg hellere ved bære på. Bare sådan, det er så mærkeligt. Sådan et sewing kit, det gør bare, at man bliver pisse langsom. Jeg tror du skulle til at sige pisse glad. Nå, der er sygt mange Storm Bros heroppe. Ja. Her. De kan bare prøve, kan de. Au! Godt, du fik ham. Yep. Bare rolig, jeg har ham. Lige hovedet. Grease monkey, så kan jeg lave bicycle. Your passion to tinker and not walk everywhere has led you on the path of the bicycle mechanic. Can craft bicycle parts, craft wheels and bicycle parts 30% cheaper. Eller 33%. Men kan du lave cykler nu? Ja. Lad os lave en cykel. To cykler. Bicycle, her. Bicycle. Hvad kan du? Du er i gang med at lave en lige nu. Mikkel. Har du lige lavet en cykel? Jeg kan godt sætte delene sammen og lave cyklen. Men for at lave selve kroppen på cyklen og handlebars, der skal jeg...
stå ved en workbench. Jeg har mange af de ting, vi skal bruge, men vi skal have flere short pipes. Det kunne da være fedt at få en cykel, mand. Ja, men det får vi lige pludselig. Hold kæft, du løber stærkt. Hvad sker der? Jeg er bare sådan en fat ass. Prøv lige at se, der er et kæmpe højhus derovre, bag skoven derovre. Det skal vi hen, men skal vi ikke lige loot det her? Vi skal lige loot det her, og den bil skal vi også loot. Swiggins Serum. Jeg har fundet en wrench mere, hvis du mangler en. Jeg kan allerede høre nogen herinde. Der er en wrench herovre. Ja, okay. Man får læder og metal, og jeg fik lige et headlight. Hvor er en wrench hen? Den der taske. Wrench der. Men hvad skal jeg bruge den til? Så de her biler, vi finder rundt omkring, dem kan du gå hen og slå på med den. Så får du alle de der dele fra den og sådan noget. Det skal vi bruge til cyklerne og sådan noget. Ja, cyklerne. Der går også en Zombo heroppe. Hvor blev den af der? Der var en til. Jeg dør. Ej. Nej. Nej. Hvad laver du? Jamen, det er fordi, han er grim. Sådan. Au. Jeg skal ikke hernede under. Der er zombier. De er sure. Der er en kæmpe en her. Jeg skal ikke være dernede. Jeg kan ikke løbe jo. Der er en kæmpe stor by derovre. Jamen, den skal vi hen til. Der er bare hus overalt. Der er en militærbase, tror jeg, derovre. Sygt. Så er der 100% god loot der, er der ikke det? Jeg kan ikke lide det her. Hvor er du henne? Der er en zombie. Men jeg er udenfor. Jeg er gang med at nakse en kæmpe zombie. Der er en cowboy. En cowboy? Ej. Shit. Få se, den her jeg er gang med at slå. Hvad har du fundet? Nå, jeg havde den allerede. Det var bare en shotgun. Prøv at komme og se, hvad jeg fandt heroppe. Jeg fandt et eller andet mega mærkeligt, jeg ikke har set før. Hvad er det her? Er du godt med stigen? Ja. Hjælp! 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 Mikkel! Der skal jeg se igen. Kæft, det ser noller ud, du står der med din... Nej! Hvad? Oh my god. Christian, det kan godt holde op. Eller hvad? Er du noget herinde? Dead. Okay, der er altså flere zombier end bare den der. What? Guldet her, det er gået i stykker nu. Hjælp! Mikkel! Ja, jeg er død. Det var det. Hey. Medical supplies. Splint. Jeg gider sgu da ikke en splint. Ah, hjælp! Hjælp! Hvad laver du? Hjælp! Christian! Ja. Ja, jeg er død. Jeg er basically dead. Nej, jeg står her og lykker dem. Bare rolig. Du har dem. Ja, du har dem også. Hvad? Hvor er du? Hvor er du? Ej, du begynder at blive nat nu. Allerede igen? Ja, vi er døde. Du er klar, at det er den syvende nat. Ej, mener du det? Det er det. Det var det. Nej, det er det jo faktisk. Det er det jo egentlig ikke. For den her nat, det er jo den sjette. Nå ja. Den sjette nat, og så kommer den syvende nat. Næste nat. Men bare roligt, vi klarer det. Altså, jeg har jo sådan set den kedelige rolle, fordi jeg er den, der laver bil og... Forger og alt det der trash der. Det er federe bare flæk. Så er der nogen, der skal være. Ja, der er nogen, der må tage skraldet jo. Vi skal bare lige ud. Nej, jeg har ikke nogen torch. Ej, det har jeg heller ikke mere. Okay. Hvad var det? What? Ind! Ej, men Mikkel, der er zombier herinde jo. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan virkelig ikke lide det. Er det derinde? Det er det. Mikkel. Vi nakker dem. Ja. Bæres! Hvad? Han er bedre! Shit. Mikkel, nu kommer han folk død, nu. Han er ikke død! Okay. Nu kommer folk jo. Okay. Åbn den der. Jeg er også bare klar. Ad. Var det klamt derinde? Mikkel! Det mener du ikke. Bur pil. Ja. Christian, jeg kan ikke løbe. Mikkel. Okay. Du er nødt til at gøre noget. Jeg kan mener, at ja. Lys op. Jeg sigter, og jeg skyder. Jamen nakker den bare rundt om bordet her. Det er sygt smart. De skal bare ikke begynde at løbe, så er det på nøje. Nej. Lad det ud af den, ikke? Nej. Ja. Kom så, Mikkel. Ja. Nej, jeg ramte ikke. Du vil være mig. Ja. Nej. Sygt nøje. Ja. Kom så. Oh, nej, der er noget nede. Der er noget hernede. Hvor er du henne? Jeg er her. Mikkel! Jeg kan ikke komme op! Mikkel! Herind! Der er lys herind. Nej! Godt. Wow, du flækker jo bare. Ja. Ej, Christian. Hvad? Hvor mange er der? Jeg ved det ikke. Jeg kan bare høre dem. Christian! Hvad? De er på vej herind jo.
Nej. Ej, jeg kan ikke. Det kan jeg altså ikke lide, det her. Det kan jeg virkelig ikke lide. De er i huset. De er i huset. Er de her? De er i huset. Kom, lad os gå den her vej. Vi kan godt gå den her vej. Kom. Ej, nej, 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 du er der, de kom fra. Du er der, prøv at se. Nej. Åh, Mikkel. Hen. Åh, fik den. Hen. Hen. Okay. Åh, det begynder at blive nøjere nu. Ej, nej, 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 nej. Jeg kan ikke fordrage det. Der er flere derude. Oh my god. Mikkel. Okay. Kom så. Oh. Der er så mange flere zombier, end vi lige tror, tror jeg. Au, Mikkel. Han er ikke død, men jeg skyder. Der kommer flere. Nej. Mikkel. Christian. Ja. Jeg er så ligeglad. Mikkel, shit. Jamen, det er det, jeg siger. Åh, nej, jeg har ikke noget. Du fik jo alle min sten. Jeg kan ikke repair min hammer. Hvor er du? Jeg står over i bag disken. Jeg står heroppe i baren og drikker. Jeg har to sten her. Mikkel, man. Kæmpe en her. Ej, jeg kan lige komme op fra trappen af. Jeg kan høre dem. Ja. Ej. Jeg kigger. Nej, nu kommer de. De kommer. Ej, jeg kan ikke lide det. Hvor er du henne? Jamen, strø! Okay. Nej, nej, nej! Flønt dig! Sådan der! Bælder! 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 Kom, lad os bevæge os den her vej, sgu da. Der er mere plads til at udfordre os. Hvor er du? Tag din torch med. Giv mig en! Men jeg vil torch! Men jeg tror, det er fuldt! Oh my god, jeg skal have den torch frem af det nu! Kom nu! Ja, sådan der. Mikkel, bag dig! Vent da! Ej, hvor er det ulækkert, mand. I fandt ikke, hvor klart det er. Oh my god, det er sygt nøjende. Ej, hey, der er en pipe her. Prøv lige, vi kan også smadre de der dæk der. De giver også dæk. Hov, der er noget hemmeligt noget her. Ja, men jeg så det godt. Det var det, jeg prøvede at sige til dig. Åh, hvor sejt. Det her, det er fedt. Jeg vil også se. What? Skynd dig herned! Luk den der! Nej! Christian? Kom. Nej, lad være, Christian, stop! Stop! Christian, stop! Hvad er der? Der er ingen vej ud! Jeg ved ikke, hvad vi gør. Mikkel! Det mener du simpelthen ikke. Flyt dig! Det løber! Er der flere? Ej, der er mange! Nej. Okay, de er stok her. Okay, de er ikke stok her, Gå bagud! Jeg står her, så du går forbi! Nej, jeg brugte min stamme. Oh my god. Nu er de også ovenover os, Christian! De er bag os også! Okay, jeg Mikkel, jeg er så ligeglad, hvad du siger lige nu. Jeg bruger den her. Ja, skud. Alt hvad du gør. Bare flæk. Sådan. Sådan. Hvor fanden er min tørn? Den er der. Det var dig! Det er den mest action-packed episode, vi nogensinde har haft. Jeg kan ikke lide det her. Det må være et eller andet secret shit hernede. Der er 9mm bullets. Har du plads? Ja. Hvad er det der? Hvad? Nej! Christian, stop! Stop, er du! Christian! Det der med, jeg ved bare, at den kommer og løb, der er helt mørkt, og du er bare væk. Sigt, det er sjovt. Det er fandme nøjt, det er. Oh my god, det her sted, det er vammelt. Det er seriøst, vi er inde i en tunnel. Så nu. Nej! Mikkel. Hvad? Se. Det der, det mener du simpelthen ikke. Vi bliver nødt til at gøre det. Nej. Hvad er det derinde? Der er en vej der også. Okay, hvor skal vi gå hen først? Vi tager den her vej. Ja. Ej. Der skal vi ikke ind. Hvad er der? Christian! Du er nødt til at gøre et eller andet, for jeg kan ikke... Der. Jeg har ikke stamina. Jeg er en cowboy. Du skader mest. Vi kommer aldrig levende ud herfra igen, Christian. Jo, det skal vi nok. Men jeg har godt nok low HP. Hvordan fanden får jeg det op igen? Men har vi ikke et eller andet... mad? Vi kan lave et bål. Jeg har vitamins. Jeg æder lige nogle vitamins. Så kan jeg ikke lave et... Vi har ikke noget bål, eller hvad? Nej. Fire? Campfire? Nej, vi mangler sten. Ej, vi har ikke sten. Kan man ikke stå ind på det her? Jo.
Slår sgu bare ind her. Ja, ja. Hvis jeg lige kan lave et båd, så kan vi lige få noget mad. Ja. Jeg kan lave 4 boiled eggs. Sygt. Det gør jeg. Gør det. Jeg har altså også... jeg har mega meget. Jeg har 25 meat. Jamen det har også, men vi kan kun lave charred meat. Jeg har ikke den der rest, jo. Rip. Det her, det bliver nøje. Jeg tror, det her sted her, det er voldnøje. Altså, det dernede, det bliver vores death. Ej, åh. Sygt sted. Så bare prøv at se, om du kan åbne den her. Der er også en... Oh my... Det er så mega højt! Mikkel, den er her. Det der... Mikkel! Og kommer to! Christian! Ej, jeg skal op. Skynd op, Mikkel! Luk dem den her vej. Åh, oh, shit. Ned med dig! Der kommer flere! Der er en mere, mand. Åh, det var dig! Oh my god, mand! Okay. Ej! Ej, det var ikke vilje. Oh my god! Det er en elevator, Christian. Hvor? Ej, ja. What? Hvor er det? Jeg kan ikke handle, når man vender sig rundt, og så står du der. Hvem er dem her? Dem kan man vist også godt pille i stykker. Hey, se! Vi kan komme herop. Au! Nej! Ej, hvad er det? Det er ham, den store sure. Jeg har aldrig set ham før. Nej, han må ikke begynde at løbe. Jeg er done for, hvis han får fat i mig. Kom så! Christian, han løber! Han kan ikke komme herhen. Nå, det kan han godt! Han bliver ved. Han er bare der, han er død. Nej, hvad? Nej, han falder bare ned. Skyd ham. Åh, shit. Det store brød, mand. Christian! Pas på! Nej! Christian! Ja, ja. Vi prøver det. Ja! Så hjælp mig nu! Du står bare og griner. Prøv at se, hvis jeg havde været død der. Det var du heldigvis ikke. Der er toiletter. Åh, det er godt med toiletter. Giv mig en gun, please. Please, en handgun. Hvad? Hvad sker der for det, Christian? Oh. Nej, jeg har lagt skuddene fra mig. Nej, dem har du! Du hvad? Har dem! 9mm! 9mm! Har du dem? Oh shit, ja. Yeah. Christian, skynd dig og giv mig dem! 9mm er det til håndpistejer. Og SMG. Ja. Go. Oh my god, yes! Og det er... Oh, det her, det minder om sådan en James Bond-kælder eller sådan noget, det er ikke rigtigt. Det minder mig faktisk om GoldenEye-spil til Nintendo. Ja, faktisk. Det var voldfedt dengang. Hvad skal der være over? Hvor? Christian. Oh, what? Hvorfor er der pludselig lort overalt? Det værste er, at du får helt vildt meget accuracy ved at gå op i den der skede, og jeg har bare intet accuracy. Ej, jeg rammer dig, hvis det er. Shit. Nej, det sker ikke. Nej, de går efter mig. Åh, for sind. Mikkel! Ej, du står på! Det står bag dig. Jeg har 37, jeg er ved at få blod. Ej, jeg kommer over på den anden side. Dyrkeren. Jeg får blod af Christian. Nej, det gør jeg ikke. Åh, shit. Jeg har kun 6 arrows, Mikkel. Hold det. Ja. Search reinforced chest. Hvordan kommer du derover? Jeg kan ikke komme over. Jeg hoppede. Iron reinforced club. Nej! Iron chest armor. 9 mm. Jeg er død. Jeg har 16 HP. Jeg dør nu, Christian. Hvor er du? Jeg er helt nede i bunden. Kom her. Der er zombier hernede. Der er så. Jeg fandt den her reinforced club. Ikke skyder mig. Nej, gør det heller ikke. Værsgo. Den klub der. Jeg fandt lige ud af, at jeg kunne bruge de der repair kits til at reparere sledgehammer. Jeg kommer over. Oh my god, Mikkel, der er en her. Bare rolig. Ej, det er ham den store. Har du lootet det herinde? Ja, okay. What? Nå. Så. We got him. Ej, shit. Men er der flere derude, eller hvad? Hvorfor fanden gik han ikke bare udenom? Han står bare her. Ej, jeg vil gerne snakke en ny skud. Hey, der er sådan en workbench her. Det er sådan, vi skal bruge for at lave cyklen. Sygt. Bicycle handlebars her. Craft! Kan du craft den? Jeg kan craft handlebars. Vi har ikke noget forged iron, så jeg kan ikke lave den næste. Men jeg kan lave et handlebar, så vi har den. Jeg har forged steel. Men jeg mangler stadigvæk noget tape. Duct tape. Hey, man-eater challenge. Vi har fundet en challenge. Vi skulle op ved toppen igen. Men der er et vindue herovre. Hallo, Mikkel. Prøv at se den her. Ja? Den her door, jeg tror, der er noget sygt bagved den. Ellers vil den ikke være så godt locked up. Hvad er der? Kan jeg prøve at kigge ud af vinduet? Hvad tror du, der er bag den dør? No, what's behind door number one? Du havde sygt meget ret. Vil du have den der blueberry pie, så kan du få mad? Så kan jeg få hvad? Mad. Hvad? Mad? Så kan du live lidt op. Blueberry pie, max stamina, health, food poisoning 4%. Oh, I take the chance.
I'll take the chance. Nej. Kæft, det er lækkert. Den giver 22 HP. Der er en skraldespand herovre. Nå. Det var nok, det var crazy episode, det her. Ja, det er det. Det var virkelig næstigt, alt det, der skete der. Nu må man have været dernede, nu tør man alt. Ja. Det skulle sgu da herinde, vi allerede har været. Er det? Ja, det var her, vi var inde om natten, så løb vi ned i kælderen og var bange. Hvor er du henne? Jeg tror ikke, vi har været herinde, Mikkel. Er der old cash? Nå, ovenpå? Ja. Er du oppe på taget, eller hvad? Ja, der er en flashlight. Tag den med. Nej, må du være glemt. Hvad? Vi glemte sgu da at tage den der handlebar med op. Hvor var du henne? Ej. Den er også nødt til at tage med hjem, fordi det er mange ressourcer. Nå, det er herinde, det er herinde. Den bliver lavet i bænken. Der. Og lige her. Moldy bread. I'll take the chance. Ej, lad være. Hvorfor? Spiser du det? Ej, I feel sick. Oh my god. Ej, det var dumt. Jeg er mega hungry nu. Og så... Ej, der er et svin her. Der er en gris. Hvorhen? Jeg kan bare høre, at der bliver skruet et stykke derinde. Jeg er ret sikker på, at man kan få dæk ved at smadre dæk. Det lyder mega mærkeligt, men det er jeg ret sikker på. Vi skal den her... Christian, her! Derovre! Oh. Hold kæft, jeg løber langsomt. 9 mm skud. Flere? 15 styks. Kommer du herud? Ja, jeg prøver bare lige at nakke den her dør og se, hvad der er bag den. Men det er derfor, vi skal have nogle sten og nogle æg og... Alright. Hold kæft, jeg går langsomt. Gør jeg fandme. Jeg skulle aldrig have spist den der moldy bread. Ja, det er sådan en lille bar. Det er sgu en lille cute ass bar. En lille hyggebar her. Men der er ikke noget herinde. Nej, jo, der er food her. Der er can of peas. Jeg var seriøst helt, hvad det hedder, highboard, det der sted, vi var nede i. Ja, det var fandme sygt. Det var virkelig et fedt spot. Men også fordi man blev røget ned, og så stenene forsvandt bare. Det var mega nasty. Det var nasty. Ja. Jeg er så glad for, at jeg har fået en handgun. Det er mega snyd. Jeg har ikke noget at skyde med. Jeg har ikke engang, min bue og pil kan jeg ikke engang skyde med. Du skyder sgu da til højre og venstre. Jeg har 54 pil her. Åh, okay. Så snakker vi. Hvor blev den der Doddy af, der var her? Den går lige der. Jeg står bare sigter med sådan en kjern. Jeg skyder dens hoved i stykker på et skud. Oh. Og hvad er det, vi altid skal gå så langt? Det er derfor, jeg gerne vil have en bil, så vi bare kan kvejne rundt til det hele. Ja, tak. Det tager så lang tid at få en bil, men vi tager det med et smil. Åh, hvad er det her? Jeg tror, der er god loot derinde. Ja, vi skal ind og se, hvad der er derinde, man. Shit. Kan du lige komme og smadre hegn for os? Det bliver altså pinligt, det her, hvis der er en dør, der fører dig ind. What? Kom, de vil gerne arbejde. Hjælp! Jeg er i gang. Oh. Når jeg siger hjælp, så er det ikke, fordi jeg vil have, du skyder på den anden. Yeah. Der slår på mig. Der bliver bare ved med at komme som, bros. Hvad sker der for det? Let's get over here. Ej, det kan vi ikke. Vi prøvede begge to lige på. Åh, sygt. Sådan der. Lækkert. Christian! Sko, her, tag mere. Christian, se! Tag mere. Der! Du må ikke miste den af syne, fordi hvis du mister den af syne, så er den lost forever. Nej. Går du så langsomt der? Ja. Sådan, jeg skader okay meget med sledgehammer, så længe det er en iron sledgehammer eller steel. Ja. Men lige så er den der sten ind, så er det bare trash. Ej, vi skal lige tilbage ind i den der lille bygning der igen. Vi skal fandme lige have fundet noget mad, Mikkel, for jeg æder med. Jamen, hvorfor er det? Det er bare så skidt, det her. Løber du videre og looter den, så looter jeg huset. Ja. Eller skal jeg gå med? Gå med. Jeg går med. Jeg kan altså virkelig godt, at vi havde cykler, for så kunne vi bare drøne rundt. Ja, for helvede. Og så når vi får oprullet til motorcykler, hold kæft, det bliver fedt. Men kan jeg vide, hvor den er henne, den der? Hvor langt væk blev den lige? Den er rimelig langt væk. Den er bag alt det her klippe noget. Gaskagen gemmer vi, fordi det kan godt være, at vi skal bruge noget fuel. Sådan der. Det var dejligt. Nu løber jeg stadigvæk langsomt. Jeg glæder mig virkelig til at se, om jeg kan spotte den der kist. Så jeg glæder mig bare til, at vi kan komme til at få et ja, jeg kan spotte den. Jeg har spottet den. Kom se den. Den er herhenne. Jeg glæder mig til at se, hvad der er. Jeg håber, der er skud. Supply. Please, vand pump shotgun. Please. Wooden bow. Der er bedre bue, tror jeg. Og der er en crossbow og crossbow bolts. Bow. Der er to crossbows. Eller hvad? Nej. Der er 9 mm. Skud, eller hvad? Ja, her. Der er en challenge. Ja. Mikkel. Ja? Jeg synes, nu har vi fået noget at spise. Vi har fået noget at drikke. Jeg drikker lige. Vi har fået better equipment. Jeg tænker, at vi holder episoden for i dag. Du skal ikke stå der og pege med mig med den gun der. Nej, det gør jeg da heller ikke. Jeg kan ikke bare skifte væk fra ting. Altså, jeg har jo alt mit lort. Alt det er bare alt det truende. Jeg har fandt to challenges. Vi venter med det til næste gang. Det vil jeg altid have noget at glæde os til.
Åh, pas nu på din gun der. Tak for i dag, Mikkel. Ja, vi ses. Husk at tjekke Mikkel ud, fordi at vi kommer til at spille Ark ind med ham igen. Altså, det er ikke sidste gang. Ja, det bliver mega fedt. Jeg kan sige det. Christian, han fatter ikke, hvor meget han går glip af. Skriv ned i kommentarfeltet, hvordan fanden i helvede vi kommer til at skaffe en cykel meget hurtigere, end vi gør. Vi vil gerne have de cykler. Fordi hvis der er folk, der lige kan forklare sådan et simpelt måde at få dem på, så er det mega lækkert. Eller bare en hurtig måde at få biler på, fordi det skal vi fandme have. Ja, bare send os en bil med posten eller sådan noget. Hvad? Okay. Det var en joke. Ja, vi ses.